Og hvis du nu er kommet på nu, og tror, at vi skal have fællessang og halløj, så er det ikke lige så meget, som det plejer. Jeg spiller simpelthen mine egne sange her, og, og sådan er det i dag. Derfor er I stadig velkommen til lige at give en lille trut i cyberhatten selvfølgelig. Jeg synes jo i virkeligheden, at originalmusik burde være bedre betalt end kopimusik. Altså, der er det vel også til en vis grad, men så skal man lige deroppe af, ikke? Nå, nu skal det ikke være snak det hele. Så lang tid har vi jo heller ikke, og nu tror jeg lige, vi skal have en lille smule reverb af, som det hedder. Nu skal jeg simpelthen påføre mig den her, for nu kommer der en sang, som at hvis man har fulgt med i løbet af ugen, så er der nok en del af jer, der kender den her. Ja, det er faktisk ikke engang løjtsordet. Nå ja, det er rigtigt. Man skal købe sine accessories hos People Like Us. Fantastisk firma, der hjælper folk med netop med angst eller ADHD eller whatever. Det ligger inde i København. Og tjek det ud, hvis det er. Gå ind og køb en bajer der. Det er fantastisk, hvis I har lyst. Jeg er altså ikke, fordi jeg er sponsoreret. Det er jeg altså ikke. jeg holder bare virkelig meget af det. Et fantastisk koncept. Ja. Nå, nu skal I høre. Hej, det godt derude. Hej, Mette. Og jeg så Maria Montel var med et øjeblik. Det var også dejligt. Jeg ved ikke, om hun stadig er der. Det er dejligt. Nå ja, den skal bruge en kabo. Så kan jeg lige skåle imens. Skål. Kan jeg overhovedet drikke med den her? Sådan her. Ah. Nå, det er dejligt. Ja, den her, det er nemlig rigtigt. Det er hej Nick Jones. Min gamle roomie fra, da vi var med i live. Det var dejligt. Nick Jones, han kom lidt videre end jeg, men total flink og fyr. Gå ind og tjek ham ud også. Han er super sprød, funky fætter. Nå, nu skal I høre her en meget, meget kort intro, hvis jeg kan, til den her. Det er jo faktisk, lag mærke til det snede. Ja, vi har godt nok ikke sne her i Kisserup, men det snede fandme i går. Eller i nat, eller her for lidt siden, eller whatever. Jeg har i hvert fald set et billede af det. Sådan var det også, da vi tog til New York med min gamle band Sobok. Det var det vilde sne, kæmpe store sneflager i JFK, da vi landede der. Og min guitar, den blev væk i Zürich i nogle dage, inden de kom med den. Det var noget værre og noget af det hele. Men vi fik da spillet nogle koncerter og kom ned til New Jersey. Og jeg fik også spillet i, i Philadelphia faktisk, og i New York. Og så blev vi simpelthen desværre lige pludselig nødt til at smide vores guitarist ud, fordi han fik et eller andet flip. Og det var noget med, at han kom løbende med en saks, og bassisten var uvenner med ham, og jeg ved fame ikke, hva'? Så vi blev faktisk nødt til at sige, ved du hvad, her stopper rejsen lige for dig. Heldigvis havde han, apropos det der med at have nogle lidelser eller whatever, altså han havde bare en svær tid lige der. Han havde nogle venner i New York, som han blev afleveret ved, og det var rigtig godt. Det, der skete, som inspirerede mig til den her sang, det var, at dagen efter, da vi fik gjort det, så blev det simpelthen forår i New York. Og vi spillede på Strawberry Fields Forever i Central Park, og gik hen der, hvor Yoko Ono og John Lennon boede til sidst. Og jeg sagde, vi bliver lige her lidt. Så kom Yoko Ono ned, og så hende rystede vi også lige hånd med. Nå, det var simpelthen den historie, det vi kunne høre i sangen. Det lyder sådan her. Took a plane from Decay to go touring in the USA on arrival JFK, and it was a cold winter's day. A cold winter's day.
My guitar was out of sight, lost somewhere in the flight. Seemed that something wasn't right, and we needed springtime in New York. Springtime in New York. Something wasn't right. Lost in that flight, we needed springtime in New York. Springtime in New York. With a fist at the fine filly, I became a rare hillbilly. In Jersey at the Ocean Inn, I met my evil twin. I met my evil twin. Gone was the maroon, and it became springtime in New York. Springtime in New York. Springtime in New York. Springtime in New York. Yeah, springtime in New York. Springtime in New York. Springtime in New York, springtime in New York, became springtime in New York. Ja! Nemlig. Det er en fantastisk fornøjelse at spille sangen for jer her, som kun er altså skrevet af mig, stort set. Sådan er det. Skål med jer, og der var Mette også, min dejlige nabo, og Nina, og en, der hed Sofia, Espanja, og Jan, og Anders, og Danny Elmo. Skønt.